mener, at afviger godt kan være nogen, som skiller sig ud som nogle punker, eller... Det er en, som går i forkert sko og forkert bukser. Folk med grønt tøj. Og folk med blandt andet rosedamen. Tykke mennesker. Emoer. Det kan være lige meget hvad det er. Noget der afviger fra det normale. Folk der vandrer, folk der skæler. Ja, handicappede. Altså når jeg tænker afviger, så tænker jeg på en outsider. Det kunne godt være en, som bare gerne vil være for sig selv, og som måske har det ret ensomt, men som ikke vil være med i fællesskabet. Men alligevel så er det jo forskelligt, fordi det er et vidt begreb. Men jeg tænker også, at der er mange nu, som sådan er afviger, fordi man ligesom er noget, hvis man er en afviger. Der er virkelig mange, som ikke prøver at være ligesom andre, fordi så der er flere, der lægger mærke til en og sådan noget. Ja. Men der er også mange, der tror, at hvis man er normal, så bliver det hurtigt kedeligt. Poor people, homeless, all outsiders. Nogen, der et eller andet sted ikke bare sumper i med mængden og gør det alle andre gør, sammenligner sig med alle andre. Normale mennesker sammenligner sig med alle andre, også hvis man snakker om synd og de fejl, vi gør, så tænker vi, at jeg er da egentlig et ganske godt menneske, fordi at, hvis jeg kigger på mine venner og på mine naboer, så opfører jeg mig da rimelig godt. Men lige præcis med det, så vi måler os op af Guds-standard. Og Gud, hvis vi sammenligner os med Gud, som er ren og retfærdig og uden synd, så vil vi jo alle sammen i virkeligheden være afviger, fordi der er ingen af os, der vil være rene, som de så det første omgang.